Hej, og velkommen indenfor her hos mig. Nu vil jeg prøve noget med det her videopodcast, strikke noget relateret. Så velkommen. Og hvem er jeg så? Ja, jeg hedder Dorte, og bor i Aalborg. Er gift med John. Og med ham har jeg tvillingerne. Katrine og Cecilie på snart 17. Det var sådan lidt om mig. Og jeg har syet patchwork i cirka 15 år, inden jeg begyndte at strikke. Og da vi så havde, jeg havde nærmest forsynet hele familien, plus lidt mere med tæpper, så synes jeg faktisk, at det var ved at være nok. Jeg kunne ikke blive ved med at sy tæpper, og jeg kunne ikke blive ved med at sy dækkeservietter, og tasker, og punge, og hvad har vi. Så jeg tænkte, jeg havde faktisk længe haft lyst til at strikke, men tænkte, at det er sådan noget gamle koner, de gør. Så, men der begyndte det jo faktisk for de der små 10 år siden at blive moderne og strikke igen. Så jeg hoppede på alverdens kurser, jeg kunne komme til, for ligesom at komme i gang. Og det gav mig godt nok blod på tanden, vil jeg sige. Så jeg har faktisk strikket uafbrudt lige siden nærmest. Min strikkepinde holder sjældent fridag her. Og jeg plejer at sige, at en dårlig morgen hos mig, det er, hvor jeg ikke får lov lige at strikke. Så sådan er det. Og lige nu her, i de her dage, der er jeg sådan ved at lægge sidste hånd på et work in progress, som er denne Mackworth af Andrea Mowry. Det var egentlig planen, at den skulle bare være en let uldbluse, og det må jeg i sandhed sige, det bliver. Og lun og lækker. Jeg fandt en rest højlandsuld af de blå der, og så var jeg til kællingestrik hos Geilsk i november måned, sammen med en par veninder. Og der fandt jeg så den havregrødsfarvede og den pink. Og jeg synes faktisk selv, at det er et godt kombi. Og her har jeg så originalen, jeg ved ikke, om man kan se det. Men ellers så kan man gå på Ravelry og søge efter Andrea Mowry. Mackworth. Men det er jo desværre nok ikke lige den eneste work in progress, jeg har i gang. Der ligger et par stykker mere, som jeg i hvert fald skal have gjort færdig i det her år. Og det skal de nok blive, men kommer tid, kommer råd. Og jeg strikker, fordi jeg har lyst, og ikke fordi jeg skal. Så, og sådan blev den her, jeg har på, faktisk også færdig. Også fordi jeg måske også synes, at det færdige produkt er værd at se frem til. Så derfor har jeg tænkt, jamen, det var bare med at få den gjort færdig, så jeg kunne nyde den. Fordi varm som jeg nu er, så er det faktisk rart, at den er med kortærmer. Og at man bare lige kan smide over en top. Eller en kortærmet kjole, eller hvad nu man kunne have lyst til. Den er af Boyla Knitwork og Kathleen Hunter, som hun hedder. Hun er jo kendt for alle hendes tofarvede strik. Og det må jeg i sandhed sige, hun er god til at designe. Så jeg har strikket et par stykker af hende efterhånden, og hun er rigtig god til at skrive, men det er jo engelske opskrifter. Så hvis ikke man er til dem, så er det nok ikke lige hende, man skal kigge efter i hvert fald.
Men jeg synes nu, man skulle prøve at kaste sig lidt ud i det engelske, fordi det er faktisk ikke så svært, når man først kommer i gang. Man kunne jo starte med at bare tage de der almindelige gloser der, og så se, hvad det bærer ind. Men den ser sådan her ud. Jeg må sige, at jeg er kommet lidt ud af min komfortzone med at bære den her farve, fordi dem, der kender mig, de ved, at mange af mine ting, de er enten grå, eller også er de lyserøde. Jeg ved faktisk ikke, om lyserød det er sådan specielt klæder mig, men jeg elsker lyserød. Jeg synes simpelthen, det passer nærmest til alt. I min garderobe i hvert fald. Så derfor. Det kan være, det simpelthen er en prinsessedrøm, jeg skal have lavet ud. Hvad ved jeg? Så. Men herinde så længe, så har jeg jo så lovet min gemal, at jeg vil have. Jeg har lovet ham at strikke en rigtig lækker rustik sweater til ham, fordi han er nemlig til det rustikke garn, og det er prinsessen her altså ikke. Så hos mig vil det aldrig nogensinde blive Let Loopy og hvad har vi. Så hvis jeg har det på pindene, så er det simpelthen til min mand, fordi han er den eneste, der er tefold belagt her hjemme også. Så sådan er det. Men vi søgt, og vi gjorde det. Så han faldt jo så over den her. Nu ved jeg ikke lige, om man kan se, fordi det giver måske lidt genskin. Men den her, det er en utrolig lækker bog. Og der er rigtig mange fine. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke kommer til at vise opskriften. Så hvis nu jeg gør sådan der. Tusselart gængser. Jeg tror faktisk, det han egentlig startede med at godt kunne lide, det var farven. Men det kunne konen ikke, fordi hun kunne godt nok se, at det var meget, meget upraktisk. Så hun med den der kvindeliste, der vi nu har, der overtalte jeg ham til at være lidt mere praktisk og lidt mere sådan, den skulle godt kunne holde i nogle år. Så det endte med, at jeg fik ham til at vælge en grå. Og hvorfor nu det? Fordi vi er jo ikke særlig, vi er nordiske typer, så. Men jeg synes alligevel, en grå, den passer ind i enhver garderobe. Og i det min mand, han faktisk er noget mørk i det, så synes jeg faktisk, at grå, det klæder ham ret godt. Og så valgte han de her som mønsterfarverne. Den helt klassiske blå og en utrolig smuk grøn. Og de er fra Hillesvåg Ullvarefabrikk i Norge. Og det var et kapitel for sig at få sendt bud efter dem, fordi ja, da vi så havde lagt alle de her ned i kurven, så kunne det godt se ud som om, at de kunne finde på at tage 500 kroner i fragt. Og det synes vi da lige, der var lige lidt lovlig rigeligt. Så vi skyndte os at kigge et andet sted, men vendte jo så tilbage til, at det kunne egentlig være lige meget. Når man skulle have dem fra Norge, så ville det blive dyrt uanset hvad. Så vi måtte prøve og så se, om vi blev 500 kroner fattigere, fordi de skulle have det i fragt. Så vi prøvede. Men det endte med, at det faktisk blev billigere, fordi så meget koster det jo ikke at sende 8 nøgler garn, trods alt. Så det kan man roligt gøre. Men nu skal jeg jo så ikke kun strikke til min mand. Jeg vil også have strikket den her på et tidspunkt i løbet af i år. Det er Hinterland af hvad hed hun? Jennifer Steingass. Jeg synes, det er noget af det smukkeste, jeg længe har set. Så da hun havde proklameret, at nu ville den komme ud, tænkte jeg, så må du simpelthen i gemmerne, fordi jeg vidste, jeg havde lige nøjagtigt originalgarnet til den her. Fordi at jeg var så heldig, at der var en amerikaner, der havde
sendt mig de her fra Spin Cycle Yarns. De er hundedyre, så jeg synes, hun var utrolig gavmild og sød. Og jeg fik blandt andet den her og den her. Så de skal indgå som mønsterfarve hos mig. Og så den gode gamle Soft Melan, som er fra bare Black Hill garnudsalg, mit lokale hud. Ja, den er grå, koksgrå, og den passer ind i enhver garderobe. Så den glæder mig til at komme i gang med også. Fordi jeg har det sådan, at jeg skal helst skifte lidt mellem, hvilke pindstørrelser jeg kører på. For ellers så får jeg ondt i armene. Og det duer ikke. Så kan jeg jo slet ikke strikke. Så det duer ikke. Så, og en anden ting, som jeg også gerne vil kunne nå at få strikket her i sommer, eller inden sommeren måske, så jeg kunne lige tage den over en kjole. Det var faktisk, jeg har faktisk en i forvejen, men en god gammel love note fra Tin Can Knits. Dem kan man altid bruge, fordi den er simpelthen så lækker. Og det her håndfarvede mohair fra Sabine Sitoy. Et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Undskyld. Det er bare så flot. Og så en Aveda sammen med. Så spiller det. Og så kan det ikke blive meget bedre. Så den glæder jeg mig også til at skal i gang med på et tidspunkt. Og så kan man så sige, hvorfor skal jeg overhovedet kaste mig ud i alt det her podcasteri og der er jo så mange andre end mig, og ja, det er der måske også. Og så må fremtiden jo vise, om det kan briste, eller om det skal bære, eller hvad det nu kan. Så jeg har faktisk gået tænkt på at podcaste i nogen tid, inden jeg overhovedet tog mig sammen til det, og nu gør det nu her. Men så tænkte jeg, at 2020 måske var det nye årti, som skulle til for, at jeg ligesom turde at tage det spring, det også er at sidde og snakke med sig selv ind i en kamera. Og jeg har det lidt sådan, at man skal ikke fortryde, hvad man ikke fik gjort. Og nu var det det. Så nu må I så se, om I vil have noget mere, eller om det var de der veninder, der skulle se det, eller hvad det var. Men jeg har det lidt sådan, at når jeg går med noget, går og tænker over, så skal jeg føre det ud i livet. Fordi et er, at man kan ærge sig over ting, at man ikke får gjort, når mens tid er. Så det er lidt også en personlig ting for mig at få det her gjort. Og det kan godt være, at jeg aldrig ser mig igen. Men så har jeg prøvet det, og så må vi se, om der er nogen, jeg kan fordrage og kigge på mig. jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, om det, jeg sådan har vist nu her, om det er noget, man overhovedet gider at høre om igen, eller om man gider at følge mig. Så jeg har i hvert fald en Instagram-konto, og den hedder _Dorte_Johansen. Og jeg vidste nok også et underscore mere, men jeg tror, man kan finde mig med det. Jeg er også på Ravelry under Dorte Johansen. Så gå ind og giv mig et eller andet derinde. Så vender jeg tilbage, og med det her, det er jo ganske vist en kort en, men nu må vi se, om der skal en lidt længere til en anden god gang. Så hej!